Hej Børge, hvordan har du det? Det går fint. Det var da godt. Ja. Hvordan har du det så i dag? Jeg har det også meget godt i dag. Jeg har lige fået min hund. Det bliver du nok glad for. Ja, han har allerede spist det hele. Den er da godt nok kun til at spise, så. Ja. Ja. Har du været udenfor i dag? Nej. Jeg har ikke sådan rigtig lyst i dag. Okay. Hvorfor? Jeg har bare ikke lyst. Prøv at se en smuk dag i dag.